Du skal tygge den helt. Fuck af. Sådan der. Så fortæller du bare, hvad du føler, ikke? Okay, det er ikke så slemt endnu. Bare begynde at sætte den til. Altså, det er brændt. Og det er helt ned med. Kan du fortælle mig, hvad du føler? Det er der ikke. Ja. Jeg sidder på ydersiden. På ydersiden. Det skal lige siges, at den her chili, den hedder Scorpion. Er det slemt? Ja. Okay. Nej, ikke nu, ikke. Og Julie, hun kan ikke lide mælk, så hun vil hellere have sådan 38%. Det skal flå. Ej, det er ikke engang sjovt. Åh, nej. Hvornår må hun komme på det? Ej, drik noget af det der, Julie. Du kan ikke komme ud! Det er så tykt. Jeg er ikke kniv mere. Ej, den er for gammel, er den ikke? Ej, det må du ikke sige. Den så bare helt tyk ud. Jeg kan ikke drikke det der. Det er det ikke for gammel. Au! Skal jeg lige lave en kakao til dig? Nej. Nej. Ej, jeg får lidt dødskidt. Nu får du en helt naturlig tarmrensning, Julie. Det hjælper. Ryster du? Jeg synes fandme, du er sej. Jeg kan få det brænder. Må jeg have et glas?